koster rigtig mange penge at få det der. Det koster så meget. Nej, vi filmer ikke. Det vil være at spise. Nej. Jeg er fra et spærre økonomisk land, så faktisk. Kender du Emil fra Lønneberg? Personligt. Jeg er rigtig godt lide ham. Hvad med Carlson? På taget. Astrid Lindgren? Propel. Ja, men din er, min mor har læst rigtig meget foran, når jeg var lille. Svensk litteratur, så jeg er faktisk en af de værste kvinder, du kan møde. Vær dog for en. Var du fra Sverige, eller hvordan? Er du fra Sverige? Nej, slet ikke. Nå. Hvad?